Hvad så alle sammen, det er Kraus FIFA her, og hvad fanden er det, jeg kan se i distancen der? Hvad fanden? Det skulle da Krause, der deler blutter. For tredje dag i streg. Let's go! Jamen, why not? Hvorfor ikke bare prøve at fortsætte streaken her? Jeg har simpelthen oplevet 2 videoer i streg i forgårs og i går, og vi tager altså lige en tredje i dag også, fordi, helt ærligt, responsen jeg får på de videoer her er fuldstændig vanvittig. Jeg havde virkelig regnet med, at jeg ville få så god respons på, og hvad kan man sige, vende tilbage igen, haha, jokes. Anyways, ja, lad os bare fortsætte med det. Der er virkelig mange af jer, der kan lide de her fodboldvideoer, og specielt også den video, jeg lavede med Chelsea i går, var der faktisk virkelig mange af jer, der gav god respons på. Og selvom I ikke selv nødvendigvis var Chelsea-fans, så hey, tusind tak for det. Men som I kan se i titlen i dag, så skal det altså handle om noget lidt mere bredt den her gang. Ikke kun Chelsea, men vi holder stadigvæk ind for Premier League, fordi skal vi helt ærligt, lige snart jeg bevæger mig ud for Premier League, så er det der, at jeg begynder at være lidt begrænset med min fodboldviden. Ikke direkte ekspert inden for Premier League, men det er det mindste egentlig, jeg har lidt styr på. Så ja, i dag skal det altså handle om de 20 dyreste transfers i Premier League til dags dato. Og vi tager altså hul på endnu en tierlist, som vi kan se her. Det er personligt absolut den bedste måde for mig at gribe det an på, føler jeg. Og jeg føler desuden også, at det er et rigtig fint format, der fungerer for jer også. Så ja, vi kan se, at vi har altså de, hvad kan man sige, 5 tiers, jeg har lavet her. Det er 5 kategorier. Den øverste, det er selvfølgelig den bedste. Alle pengene værd. Ingen tvivl. Den her spiller her har bare været fantastisk for klubben. Nedenunder har vi en god signing, så stadigvæk sådan, ikke en, hvor man tænker, wow, det her, det var bare altså top klasse signing, men stadigvæk en rigtig god signing. Ingen tvivl der. Så har vi en okay, som er sådan lidt i midten, hvor det er sådan en, man tænker, det var ikke fordi, det var noget specielt, men det vil også være synd at sige, han var bare forfærdelig, ham der. Nedenunder det har vi dog ikke, når vi kan smide folk ind, som ja, det siger sig selv. Tieren hedder skuffende. Det er fordi transfers, og skuffende er et perfekt ord at bruge i transfersammenhængen også, fordi det er en spiller, hvor du henter ham ind, og han bare simpelthen ikke formår at performe på det niveau, du havde håbet på. Og så har vi det allernederste niveau, eller hvad kan man sige, det allernederste kategori, som altså hedder hellere brugt pengene på McDonald's. Ikke sponsoreret, by the way. Men hvis I ser den her, giv mig et kald. Og ja, den siger lidt sig selv. Altså, om jeg havde betalt 70 millioner kroner for en fuldstændig flop signing, så havde jeg sgu hellere købt 70 millioner kroner hver af cheeseburger. Altså, fordi det er sgu bare lidt mere det værd. Det er selvfølgelig også vigtigt for mig at nævne, hvilken kilde jeg har brugt til at få alle de informationer, jeg bruger i videoen her. Det er altså transfermarket.com, som nogle af jer nok kender til. Der er link til den i beskrivelsen, og specifikt den liste, jeg har brugt. Det er altså de 20 dyreste Premier League transfers nogensinde, lige på nær en enkelt, som er Kai Havertz, og grund til, at jeg bevidst har taget ham fra, det er simpelthen fordi, han faktisk er den eneste af de 20 dyreste Premier League transfers nogensinde, som har været hentet i den her, eller i det her vindue her, og derfor føler jeg, altså, det er for tidligt at bedømme ham, så derfor har jeg i stedet for bare lige taget en ekstra tak ned til nummer 21, som også er Anthony Martial, som vi kan se der, så det er derfor, at han ikke er på her, og som sagt, listen er derinde, hvis der er nogen af jer, der, altså hvis I er i tvivl om det er korrekt, så kan jeg ikke sige andet end skyd skylden på transfermarkedet. Ikke mig, det er dem, jeg har hentet alle informationerne fra, og de plejer også at være basically faktisk spot on, så der skulle ikke være noget problem overhovedet med det her. Listen med spillere har vi altså her, og jeg tager dem fra en ende af, der er selvfølgelig en række nede under. Vi starter altså med, hvad kan man sige, den mindst dyreste, som er nummer 21, Anthony Martial, og så går vi helt op til nummer 1, og husk som sagt, at vi springer nummer 5 over, som er Kai Havertz. Han er den 5. dyreste Premier League signing nogensinde. Ret vildt at tænke på, men som sagt, det vil ikke give nogen mening at bedømme ham overhovedet her. Så lad os starte fra en ende af her. Vi har altså den første, Anthony Martial her, som er blevet en fan favorite blandt mange Manchester United fans, og helt retfærdigt også, synes jeg. Jeg har altid været stor fan af Martial. Jeg føler lidt, at han er sådan en spiller, hvor du håber virkelig snart, at han rammer det allerøverste punkt her, hvor han virkelig slår igennem og siger, nu har han bare en perfekt sæson. Og jeg føler, vi mangler lidt at se det step fra ham. Han har selvfølgelig også været skadesplaget osv. Så den er lidt svær. Jeg vil ikke lige komme helt derop i alle pengene værd. Det føler jeg vil være for voldsomt. Men jeg føler helt bestemt, at han har været en god signing. Og det kan der måske være nogen, der er uenige i. Jeg føler, at han har været rigtig, rigtig fin. Igen, han har meget mere at vise endnu. Men han er også stadigvæk en forholdsvis ung spiller. Jeg føler, at han også skal komme derop i hvert fald. En anden, vi har, det er altså Naby Keita. Hvor den har sgu lidt svært at bedømme, fordi det er ikke en spiller, som jeg selv har fulgt rimelig tæt. Og faktisk så får han ikke så meget spilletid i Liverpool, som jeg havde håbet på, eller som jeg havde ikke håbet på ligefrem, men regnet med i hvert fald. Og der føler jeg måske, at der er nogle Liverpool-fans, der er nødt til at hjælpe mig lidt med her. Den tager jeg lidt på mig, den her. Og jeg tror, jeg smider ham i en okay igen, fordi
Jeg føler ikke, at de gange, jeg har set ham, han har spillet nødvendigvis dårligt, men jeg tror måske, at han har forventet lidt mere af en spiller som ham. Var også langt om at komme i gang osv., og jeg føler egentlig stadigvæk ikke rigtigt, at han har slået igennem som fast mand på Liverpools hold. Så det er derfor, jeg smider ham i okay. Igen, hvis jeg tager fuldstændig fejl der, det er en af dem, jeg sagtens kan indrømme, jeg 100% sikkert tager fejl på, fordi den er lidt svær for mig at bedømme i hvert fald. Så har vi den næste spiller her, og det er en spiller, som jeg har hypet utrolig meget op. Da Tottenham hentede ham, var jeg virkelig sikker på, at det var den signing, de manglede. Det var den mand, de skulle bruge ned til deres defensiv. Specielt efter deres Champions League-finale, Pochettino stadigvæk, træner dengang. Jeg tænkte, han var en perfekt signing, en Dombele. Og det har han simpelthen ikke vist sig at være. Tværtimod, han har faktisk været virkelig, virkelig skuffende. Specielt under Mourinho. Han har ikke været fan af ham overhovedet. Blev bænket. Han spillede godt nok første halvleg mod Southampton, men selv der blev han så udskiftet i halvlejen. Så en Dombele for mig ligger desværre nede i en skuffende, hvilket jeg er utrolig ærgerlig over. Måske kan han nå at komme i gang igen under Mourinho, hvis han viser en rigtig attitude. Lavede et fint assist til Kane, mod Southampton. Eller til Son var det. Så det er selvfølgelig... En start i hvert fald. Videre til en spiller, der dog har klaret sig rigtig, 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 rigtig godt. Det er altså Alisson, som I kan se hernede. Og jeg kommer lige i tanke om, jeg ville egentlig have læst de penge, altså eller hvor mange penge, at de kostede. Det ville jeg egentlig have læst op før. Det har jeg så glemt. Det gør jeg fra nu af. Vi kan lige hurtigt gå over dem her. Anthony Martial blev altså hentet ind for, ifølge transfermarkt.com siger det her, 60 millioner euro. Keita var også 60 millioner euro. Og en Dombele var også 60 millioner euro. Så er det lige blevet etableret. Det er bare lige for, at vi er på den samme side i hvert fald. Det burde jeg gøre, det husker jeg at gøre fremover, så er vi klar på den. Vi har i hvert fald også Alisson her, som vi kan se. Han blev altså hentet til Liverpool for, nu skal jeg lige finde den, 62,5 millioner euro. Og jeg vil personligt sige her, at han er definitionen af alle pengene værd. Og der kan man tydeligt se, specielt nu sidder jeg som Chelsea-fan og tænker, ja, vi mangler sgu en keeper, og der kan du også bare se, hvis du kigger på Liverpool, hvor vigtigt det var, da de fik Alisson ind. Kørte simpelthen med fast Mignolet, og så Karius, og der var ikke nogen af dem, der virkelig ikke engang lå heroppe. De lå uden for skalaen næsten. Specielt Karius, glemmer ikke, hvem kan glemme Champions League-finalen, henter Alisson bagefter, og de har simpelthen ikke set sig tilbage siden. Fantastisk signing her, og ifølge mig i hvert fald, alle pengene værd. Ingen tvivl om det. Det næste, vi har her, er altså Raheem Sterling, som blev hentet til City for 63,7 millioner euro, hvilket egentlig er rimelig mange penge hentet fra en, fra, hvad kan man sige, på det tidspunkt var de måske ikke lige så store rivaler, som de er nu, City og Liverpool, men stadigvæk en direkte Premier League rival, og også en forholdsvis ung spiller på det tidspunkt, og meget sådan uslæben et eller andet sted, var ikke sådan en, hvor man tænkte, at han havde hele pakken endnu. Det vil jeg dog være ærlig indrømme. Det føler jeg virkelig, at han har bevist under City, at han har. Jeg føler virkelig, at han er en af de spillere, der faktisk bliver undervurderet allermest. Selvfølgelig, folk vil grine af ham på grund af hans afbrænder mod Lyon i Champions League. Kvartfinalen, sidste sæson. Og det forstår jeg godt, og der kan være mange sjove Sterling moments, men jeg føler egentlig, at han har været en rigtig fin signing for dem, og vildt nok, tro det eller ej, han er stadigvæk kun 25 år, bliver dog snart 26, så han er sådan en spiller, der stadigvæk har mange år tilbage i sig endnu, faktisk overraskende ung stadigvæk. Ikke fordi jeg nødvendigvis troede, han var ældre, men det føler man lidt, han er. Og jeg føler, det er lidt svært at placere den her, fordi jeg har svært ved at smide ham herop, fordi jeg føler, det er meget få, der kan komme herop i hvert fald. Jeg har svært ved at smide ham derop. På den anden side, så føler jeg også, at han har været en bedre signing end Martial, så det er også svært at smide Martial. Altså, det er svært at lægge dem sammen, kan man sige. Så måske skulle der have været en tier imellem. Det vil jeg mene i hvert fald. Jeg smider ham dog i god signing. Svært ved at smide ham herop, men han ligger lige på grænsen til det. Så igen, hvis der var en tier imellem, så har han 100% lagt der. Ellers så ligger han i hvert fald i toppen af god signing. Ingen tvivl der. Dog skal vi så videre til en anden spiller her, Pierre-Emerick Aubameyang, 63,75 millioner euro, helt præcist hentede Arsenal ham altså for i Dortmund dengang, og det er en spiller, som jeg misunder virkelig meget, at vi aldrig signede. Jeg har altid været virkelig stor fan af Aubameyang, og han har også bare vist, hvorfor at han har virkelig vist altså sit værd for Arsenal, føler jeg personligt, og han er også lidt svær her, men jeg ville personligt nok være helt ærlig og smide ham herop i alle pengene værd. Han har virkelig været noget af det, Arsenal har manglet, og nogen vil måske sige, okay, hvis du smider ham herop, hvorfor kommer Sterling så ikke herop? Og omvendt kan man også finde på andre spillere, som jeg måske ville lægge her, som egentlig også kunne komme derop. Det ved jeg godt, det er også svært. Det er lidt subjektivt, husk på det. Jeg føler dog bare, hvis du kigger på det hold,
Arsenal har, og på den altså på de resultater, de har egentlig skaffet, kan man sige, over de seneste få år, der har Aubameyang simpelthen så stor en indflydelse haft på det, og jeg føler derfor også, at det vil være, det relativt set vil det være, ifølge min mening i hvert fald, alt for hårdt at kun lægge ham hernede. Derfor smider jeg altså herop i alle pengene værd. Så har vi en Christian Pulisic, som er en af de eneste spillere på den her liste, der faktisk kun har spillet en enkelt sæson i klubben, han er blevet hentet til. Igen, en af de eneste. Der er selvfølgelig nogle andre, blandt andet en Dombele, Pepe kommer vi også til, og så videre. Christian Pulisic har været en fornuftig signing. Han har ikke rigtig haft så meget at vise endnu, og det er også derfor, det er lidt svært at opbedømme, hvor han skal ligge henne. Men jeg tror, jeg gør en ting her faktisk. Jeg tror altså, jeg ender med at smide Sterling herop, fordi jeg føler bare, det er for voldsomt at skulle lægge Sterling på samme niveau, som jeg vælger at lægge Pulisic og selvfølgelig som sagt også Martial i gode signings. Det har været gode signings, men det her har været, altså i forhold til de to her, har Sterling været top klasse. Så derfor føler jeg, at jeg rykker ham derop og smider altså Pulisic ind i en god signing igen. Han har været virkelig, virkelig fornuftig sidste sæson. Blev desværre skadet i FA Cup-finalen, også derfor han ikke har spillet nu i den nye sæson, men jeg er sikker på, at han nok skal komme i gang igen også. Derfor lægger jeg ham altså her. Så har vi en Aymeric Laporte, som jeg vælger at smide herop. Og hvorfor gør jeg det? Det er simpelthen fordi, han er alt for skadespredt. Hvis han ikke havde alle de skader, han går med, så havde jeg lagt ham herop. Men han har desværre sine skadesproblemer, og det er også derfor, at man kigger på, at jeg får øvrigt Pulisic hentet for 64 millioner. Jeg glemmer det hele tiden, I'm sorry. Laporte hentede City for 65 millioner euro, som er mange penge, men han er, altså, ja, man kan godt sige, at han har været alle pengene værd, fordi han er en fantastisk forsvarsspiller. Klart Citys bedste, synes jeg personligt, og det synes alle andre sikkert nok også meget objektivt. Virkelig, virkelig en fantastisk signing, men jeg kan desværre ikke smide ham herop, alene på grund af, at han har alle de skadesproblemer, som han har. Så skal vi videre til Joao Cancelo, som City hentede ind for 65 millioner euro. Kun 25 år, ja, men man sad også lidt med tanken om, hvorfor et eller andet sted, ret vanvittig sum penge, man betaler for en mand, man simpelthen har valgt at smide på bænken. Basically, næsten hver eneste kamp, hvor Kyle Walker er til rådighed, medmindre han så skal op og spille en anden position. Jeg føler lidt, det var en ret unødvendig transfer et eller andet sted. Det er min mening i hvert fald, men jeg føler godt, vi kan smide ham hernede i skuffene. Var virkelig, virkelig ikke god for, eller har virkelig ikke været god for City. Selv de gange, han har spillet, har han ikke imponeret overhovedet, så jeg føler, at det, han skal ligge. Så kommer vi til Morata, og der må vi nok have en debutant her også. Han kommer simpelthen til at være den første i hellere brugt pengene på McDonald's. Jesus fucking Christ, vi hentede altså Alvaro Morata ind for 66 millioner euro. Jeg ved ikke, om jeg fik nævnt, at Cancelo blev hentet for 65 millioner. Det ved vi nu. Morata blev så hentet ind her, og har simpelthen været, ja, han spillede den ene sæson for os i starten, hvor han, at de første, sådan, den første halve år af hans første sæson for os, var han sgu egentlig okay. Scorede hat-trick mod Stoke, sejrsmål mod United, 1-0-sejren, hvem kan glemme den. Havde nogle okay moments, og siden der så faldt han bare igennem. Og hans anden sæson for os under Sarri, ja, skuffende, mere kan jeg ikke sige. Og hvordan at vi har formået at finesse Atletico for at betale næsten alt det tilbage, som vi købte ham for, er ret vildt. Og nu er han endda på vej til Juventus også. Måske er han allerede bekræftet Juventus, når den her video kommer ud. Who knows? I hvert fald, jeg føler, han fortjener at lægge der. Den kan der ikke være meget diskussion om. Så kommer vi ind i en top 10 her. Eller som sagt, husk på, officielt er det en top 11, fordi der ligger en Kai Havertz inde her også, som jeg ikke har med. Men på vores liste her er han i hvert fald med i top 10, og det var han også før Kai Havertz blev hentet. Det er altså Riyad Mahrez. Han blev hentet for rimelig mange penge, 67,8 millioner euro fra Leicester City. En spiller, som, ja, jeg føler, at han har gjort det godt for City. Han har ikke været vanvittig, men han har sgu gjort jobbet, når han har spillet. En, der primært sådan, han har ikke rigtig altid været sådan fast mand på holdkortet. Han er ikke altid den, du forventer at se først og fremmest på holdet, men han har sgu fået spilletid her og der, og det føler jeg egentlig altså fortjent nok. Føler han er en virkelig, virkelig fornuftig spiller igen. Ikke noget, hvor han ligger helt herop, men jeg synes helt bestemt, at han fortjener at ligge her i hvert fald. Så skal vi videre til Rodri, som City har betalt 70 millioner euro for, som er rimelig mange penge for en, også en forholdsvis ung spiller, kun 23 år, men også en spiller med, kan vi vist
ret hurtigt blive enige om rimelig vildt potentiale også. Og skal jeg være helt ærlig, for det første så er City nok et af de top, nok det faktisk top 6 hold, jeg ser spille allermindst. Og Rodri specifikt har jeg ikke rigtig set så meget til. Så det er selvfølgelig lidt akavet. Jeg skal sidde og lave en liste, hvor jeg så bedømmer spillere. Så husk på, hvis der er nogen af spillerne, specielt for eksempel Keita og Rodri, eller Rodri her også, er spillere, som jeg måske ikke har det bedste, hvad kan man sige, belæg for at kunne udtale mig om. Så bare lige have det i mente også. Jeg føler det svært at placere ham. Han kunne ligge heroppe lige så vel, som han kunne ligge hernede. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre med ham. Det beklager jeg. Jeg lægger ham hernede for nu. Og hvis jeg tager helt fejl, så er det sgu fair nok. Helt ærligt, fordi jeg har ikke rigtig nogen stor grund til at kunne bedømme ham. Det er my bad. En spiller, jeg dog kan bedømme, og det er simpelthen Angel Di Maria, som United hentede ind for 75 millioner euro. Hentede ind lige efter, han havde vundet Champions League med Real Madrid, hvor han basically, eller han var literally man of the match i Champions League-finalen. Spillede også en fantastisk kamp, der løb frem og tilbage på banen samtlige 120 minutter. Og så skiftede han til United under Van Gaal. Det var skuffende. Det var godt nok utroligt skuffende. Og det er altså derfor også, at han ryger herned. Hellere brugt pengene på McDonald's. Jeg vil ikke engang sige, hvad tænkte United, fordi transferen kan i sindssygt god mening, men Di Maria formåede bare ikke rigtig at slå sig, altså, hvad det, sætte sig fast. Hvad siger man? Det er virkelig helt, jeg leder efter et eller andet specielt ord, men han havde ikke slået igennem i hvert fald på United. Tværtimod, spillet af helvede til, og blev desværre, eller det vil måske nogen ikke sige desværre, men han blev, altså, jeg siger desværre, fordi jeg kan jo helt vildt godt lide Di Maria, jeg synes, det kunne være fedt at se ham mere i Premier League, men han blev altså ret hurtigt sendt videre til PSG. Så han kommer altså derned at ligge. Og hvad kan man sige, helt ned fra den laveste, helt op til den øverste, der kan ikke være nogen diskussion her. Kevin De Bruyne, mine damer og herrer, hentede han altså ind for 76 millioner euro fra Wolfsburg dengang. Og ja, den gør sgu lidt ondt som Chelsea-fan her. Det kan der ikke rigtig være nogen tvivl om. Der er nogen af jer sikkert, der ventede på den. Ja, nok vores største fejl nogensinde. Salah kunne man selvfølgelig også argumentere for, men jeg føler alligevel, at De Bruyne ligger lige... hvis man sådan kigger på vores dummeste fejl nogensinde, så er De Bruyne nok nummer et. Specielt og specifikt Mourinho's fejl nummer et. Send simpelthen Kevin De Bruyne af helvede til. Kom så tilbage til Premier League for Manchester City, og har simpelthen bare været konsekvent en af de bedste spillere i ligaen, og skal jo helt ærligt nok en af de bedste spillere i verden, i hvert fald en af de bedste midtbanespillere i verden. Det kan der i hvert fald ikke herske nogen tvivl om. Kevin De Bruyne, fantastisk spiller, og om de havde betalt 175 milliarder kroner for ham, måske en overdrivelse, men you know, så har han simpelthen været det hele værd. Fantastisk spiller, der er ikke mere at sige. Ja, så er vi vist kommet til det. Der er sikkert mange af jer, der sidder og ser Kepa nede på listen, og bare være sådan, nu kommer han tættere og tættere på, at det er ham, der skal placeres på listen. Og den her mand, han er lige nu, hvis vi tæller Kai Havertz med, den syvende dyreste spiller i Premier League nogensinde. Han er den dyreste målmand nogensinde. Vi hentede ham simpelthen for 80 millioner euro fra Athletic Bilbao. Og ja, Kepa er stadigvæk forholdsvis ung. Han er egentlig kun, så vidt jeg ved, ja, han er kun 25 år stadigvæk, som er endnu, ikke mindst endnu yngre i forhold til, at han er en keeper. Men der er bare ikke noget ved ham, hvor du tænker, han skal sgu nok komme ovenpå igen. Han skal nok få en god karriere. Det er fandme svært at se lige nu. I'm sorry, Kepa. Jeg har gået over ham i mine videoer. Både, ja, faktisk begge to, jeg har lavet her i går og i forgårs. Ja. Jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal gøre med ham, men eller jo, det ved jeg godt på den her tierlist her, men ja. Forhåbentlig så er Edouard Mendy bekræftet meget hurtigt i Chelsea, og så er det sidste gang, vi ser Kepa. Så ja, vi skal have placeret Kepa på den liste her. Det er vist fair nok. Så går vi altså ind i top 5 her, hvor vi starter ud med Arsenals dyreste spiller nogensinde, Nicolas Pepe, som de hentede for 80 millioner euro, som er mange penge, specielt når man tænker på det i Arsenal. Det ligner ikke Arsenal at ligesom sige, nu springer vi banken for en spiller. Det valgte simpelthen at gøre med Pepe. Ung spiller også oven i købet, og gjorde det virkelig, virkelig godt.
hvad hedder det, i den franske liga. Og den er sådan lidt den her, der ved jeg godt, at jeg kan få hurtigt få nogle Arsenal-fans på nakken her, fordi de rater, hvad hedder det, PP meget højt, og det gør jeg egentlig også selv. Jeg føler faktisk, at han er en virkelig, virkelig, virkelig spændende spiller, og vi har langt fra set det bedste fra ham endnu. Kan kun gå op herfra, stadigvæk som sagt, ung spiller, og jeg er egentlig meget optimistisk omkring ham, det ville jeg i hvert fald bestemt også være, hvis jeg var Arsenal-fan. Men selvfølgelig har han ikke vist noget helt vildt stort endnu, så det er svært at lægge ham herop. Jeg føler, at jeg lægger ham her fra nu. Okay, og nogen vil måske også argumentere for at lægge Pulisic derpå også voldsomt, og det føler jeg egentlig også derefter en sæson. Jeg vil så sige, at den ene sæson beviste han virkelig, at han har det, der skal til. I hvert fald mere end Pepe, føler jeg i hvert fald 100%, og det siger jeg ikke bare fordi jeg er Chelsea-fan. Det er derfor, jeg lægger ham der, Pepe, men helt sikkert er det bare spørgsmål om tid, før han kommer herop. Ingen tvivl om det overhovedet. Så skal vi videre til en anden spiller her, og det bliver også den anden Liverpool-spiller. Op i første tier, der kan ikke være nogen tvivl om det. Virgil van Dijk, mine damer og herrer. Simpelthen alle pengene værd. Han blev altså hentet, hvad hedder det, fra Southampton for 84. Det er et meget specifikt tal det her, men nu siger jeg det officielt. 84,65 millioner euro. Mange penge for en spiller som ham, men hold kæft, hvor han også været alle pengene værd. Altså, skal vi ikke bare lige hurtigt få den ud af verden? Vanvittig spiller for Liverpool, og han er lige præcis det, vi mangler i Chelsea. Van Dijk, virkelig, virkelig fantastisk spiller. Der er simpelthen ikke så meget at diskutere der. Selvfølgelig skal han ligge herop. Ingen tvivl der overhovedet. Så skal vi videre til Romelu Lukaku her, og faktisk så har United de tre dyreste spillere i ligaen of all time. Og vi starter også ud med Lukaku. Faktisk lidt overraskende, at de har alle tre, men det kan selvfølgelig god nok mening, når man tænker over det. Lukaku handler det altså ind for 84,7 millioner euro, og Lukaku er sådan en spiller, der sådan lidt deler vandene blandt United-fans, fordi mange mener, at han var trash, ikke pengene værd, var ikke god nok, han var kluntet osv. Andre mener sgu, at han var en fornuftig spiller, og han gjorde det, han skulle. Og jeg er en af dem, der ligger i den sidste del af det. Virkelig, virkelig fornuftig spiller. Ja, han var ikke sådan, men det er så også derfor, han ikke ligger herop, fordi han ikke var så god. Nogen vil måske også sige, ja okay, når du betaler så mange penge for en angriber, så er det også frustrerende at se, at han bare er sådan lidt, der kan man sige, ikke raffineret, altså han der var sådan, der manglede et eller andet, før han helt kunne slå igennem. Men jeg føler stadigvæk, at han gjorde det sgu fint i United. Jeg føler, at det, han fortjener en plads op i god signing. Ingen tvivl der overhovedet i hvert fald. Og så skal vi så videre til Harry Maguire, som har virkelig, han kan diskuteres i rigtig lang tid her, Maguire. Det vil jeg ikke gøre i den video her selvfølgelig, men bliver så hældet ind for 87 millioner euro. Mange vil mene, at United blev finest af Leicester City, og det synes jeg både, og så ikke alligevel. Jeg ligger lidt på og hælder hen til at sige, at ja, okay, Harry Maguire var ikke verdensklasse spiller i Leicester City, men han var heller ikke dårlig. Han var en fin forsvarsspiller. Jeg synes, han viste momenter, hvor han var god på bolden, lederskab, og generelt en virkelig fornuftig forsvarsspiller, som fylder meget og ikke nødvendigvis er vanvittigt langsom. Det føler jeg i hvert fald ikke selv, når jeg ser ham. Det kan man så argumentere for. Han kan i hvert fald godt føles lidt sløv en gang imellem. Det kan jeg selvfølgelig godt forstå. Men jeg vil sige, Harry Maguire, lige for nu i hvert fald, så fortjener han et spot her i okay. Fordi ja, igen, det er mange penge, men så alligevel, når man kigger på, hvor desperat United var efter en centerback, så er det ikke et spørgsmål om pengene. Det er et spørgsmål om at få ham ind, og det er det samme, jeg tror, mange United-fans skriger på lige nu. Når man kigger på andre spillere, som for eksempel Alex Telles, hvor nogen måske siger, ja okay, selv hvis man skulle have 50 millioner for ham, så vil nogen måske sige, det er fandme mange penge, men på den anden side, det handler ikke så meget om, hvad du betaler for ham. Det er det, at du får ham, det er det, du får en forstærkning, og så kan pengene kraftigt være ligegyldigt at the end of the day. Fordi hvis Harry Maguire om 2 år løber ud og er kaptajn for United, mens de løfter Premier League-trofæet, så er folk pisse ligeglade med hans hvor mange penge han kostede. Det er kun fordi, han ikke rigtig, han er lidt et meme, og folk mener åbenbart, at han er trash, at det er derfor, folk lidt tager pis på, hvor mange penge han kostede. Det forstår jeg godt, det er utrolig mange penge for en spiller som Harry Maguire. Lidt en joke, det er jeg med på, men jeg føler også, at folk er for hårde ved ham. Føler simpelthen, at han fortjener at ligge okay, og igen, han kunne sagtens komme herop også. Jeg føler, at det ville være voldsomt at lægge ham hernede. Alt for voldsomt, fordi der er bare mere kontekst til det. Og så har vi simpelthen her, mine damer her, den sidste spiller på listen. Paul Pogba, som da United hentede ham ind dengang.
blev verdens dyreste spiller nogensinde. Jeg kan virkelig godt huske den transfer-saga. Den tog utrolig lang tid. De fik ham altså endelig i hus for en vanvittig 105 millioner euro sum. Sindssygt mange penge for en spiller som Pogba. Også fordi man tænker på, at United havde ham som ungdomsspiller. Skilte sig af med ham til Juve for peanuts. Og så hænder de ham tilbage og gør ham til verdens dyreste spiller. Det er lidt frustrerende som United-fan, det kan jeg sagtens forstå. Men den er svær, den her Pogba. Det er sjovt, fordi han er den sidste spiller, men måske også en af dem, der er allersværest at placere. Fordi på den ene side kunne du faktisk godt lægge ham hernede. Og på den anden side kunne du lige så godt lægge ham herop. Og grunden til, at han er svær at placere, nu kan jeg ikke give slip på ham igen. Okay. Grunden til, at han er svær at placere Pogba, og grunden til, at nogen, jeg måske vil argumentere for, at han skulle hernede. Det er ikke fordi, at han er skuffende på samme måde, som de her to har været. Han har simpelthen været skuffende, fordi han har vist, at han har det, der skal til. Han har vist før, at når han er i spilhumør, så er han, jeg mener personligt, Pogba er en af de bedste spillere i ligaen. Jeg elsker at se Pogba spille. Virkelig, virkelig fantastisk spiller. Jeg nyder at se ham. Men så har du bare en kamp, han spiller mod Crystal Palace, for eksempel, hvor man tænker, hvad fanden laver den mand på det hold? Altså, hvor var det frustrerende at se på? Han lignede en, der slet ikke havde lyst til at spille. Og det gjorde han også under Mourinho i lang tid. Og så kom Ole Gunnar Solskjær ind, som vi ved, fuldstændig revolutionerede Pogba. Endte med at blive en af de mest inform spillere i ligaen i en periode. Og det er også derfor, jeg siger, at når du så ved, at han kan levere det, så er det næsten, det er sgu meget tempting at lægge ham herned. Men på den anden side, der føler jeg også voldsomt. Jeg føler, at Pogba fortjener at ligge her baseret på hele ideen med transferen. Ja, der er mere kontekst til det, og det forstår jeg selvfølgelig godt, og det respekterer jeg. Men jeg føler sgu egentlig, at han har været en fin signing for United. Og igen, hvis han finder det her spillehumør tilbage, som vi ved, han har, og vi ved det niveau, han kan præstere på, når han har det niveau, eller det spillehumør der, altså så er han ustoppelig fuldstændig, og jeg er sikker på, at jeg kan se mere til ham fremadrettet. Husk ikke mindst på, at han er kun 27 år stadigvæk, så har stadigvæk en del gode år i benene endnu. Det er bestemt ikke sidste vers, han synger på overhovedet. Men ja, det er altså min liste, det her, mine damer og herrer. Og jeg ved, når man laver sådan nogle videoer her, specielt hvor det ikke kun er Chelsea, fordi jeg er Chelsea-fan, så det er sådan lidt nemmere at kritisere Chelsea. Men når man som Chelsea-fan skal kritisere, eller du generelt som fan af et hold, skal bedømme et andet store hold, så kan folk godt blive komme til at tage det lidt på personligt. Så lad os nu lade være med det. Hvis I mener, at jeg tager fuldstændig fejl her, hvilket jeg 100% vil tage på mig, hvis jeg gør, man kunne ændre nogle ting. Altså Sterling fortjener han virkelig at ligge herop, fordi når du kigger på de spillere, han ligger sammen med, det er svært. Jeg føler stadig, at han burde ligge sådan i midten af det hele. Burde Martial ligge her? Burde Pulisic måske komme herned, fordi det er tidligere at bedømme ham? Det kunne man sagtens argumentere for. Ingen tvivl om det overhovedet. Andre spillere, du kunne lægge her op også. Altså, du kunne lave så mange ting om på den her liste her. Og igen, det er lidt subjektivt også selvfølgelig. Så ja, hvis I er utilfreds med listen, så lad os nu bare holde det stille og roligt. Det er ikke fordi, jeg sidder det, så jeg personligt. Jeg har bare en mening om en spiller, der har spillet for jeres hold, og det må I lige så vel have om spiller for mit hold. Så hvis I er uenige, så lad mig høre i kommentarfeltet, hvorfor, og så kan vi tage den derfra i hvert fald. Og igen, der er sikkert spillere, jeg tager fejl med, som Keita og Rodri. Så igen, hvis der er en Liverpool-fan og en City-fan, der sidder derude og tænker, Krause, du er helt hen i vejret med dem her to her, så lad mig endelig høre det. Fordi hvis I har nogle gode argumenter for, hvorfor de burde ligge et andet sted, så tager det helt sikkert til mig, fordi jeg har ikke nogen gode argumenter for det. Men ja, det var altså det for den her tierlist video her. Igen, tredje dag i streg med Kraus upload, og nu vil folk jo så sige, kommer der fjerde upload? Det tror jeg ikke, I skal regne med. Jeg vil ikke låne noget nu. Altså, who fucking knows? Altså, det er ikke engang, fordi hvis I havde spurgt mig tidligere, om jeg havde regnet med at uploade den her video, så havde jeg sgu nok også sagt nej. Men nu gør jeg det. Vi prøver det ad, og hvis I er, hvis I er fan af det, så husk selvfølgelig at smide et like på videoen. Det betyder utrolig meget, og generelt den support, jeg har fået, har som sagt været virkelig, virkelig fantastisk, så der er ikke andet at sige end tusind tak for det. Det har været så fantastisk at vende tilbage igen. Men ja, uover det, så er der også ikke andet at sige end tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe til I så mere. Og vi ses.